Goddag og velkommen til min anden film omhandlet grasshopper og pragmatisk design. Jeg vil den her film præsentere nogle af komponenterne i grasshopper og begynde at forklare og vise, hvordan man kan stille en pragmatisk model op. Jeg regner med, at I på det her niveau har installeret rhinoceros og grasshopper. Så åbner rhinoceros ud, så får vi nogle af de skærmbilleder, der ser ud sådan her. Vi vælger bare meter her, og vi kommer herind. Så, rhino bruger vi kun bordoverfladen til. Og det vi egentlig skal kigge på, det er selve pluginet Grasshopper. Så det åbner vi op her. Her har vi brugeroverfladen i Grasshopper. Grasshopper er ligesom Rhinoceros delt ind i de her forskellige menuer. Og ved hver af dem kan man trykke ud og ligesom få hele, alle de funktioner der er. Der er rigtig mange funktioner inde i Grasshopper, og man er næsten altid sikker på at finde lige præcis den der passer til en. De første derhenne, dem vi skal kigge på til at starte med, de indikerer noget data ind i Grasshopper. Så hvis vi tager et point her, så kan vi se, den lyser orange, det betyder, at den ikke har markeret noget data endnu. Den er tom, så vi prøver at lave et point i Rhino, bare tilfældigt sted. Og vi højreklikker og siger set one point, og vi kan så markere vores point. Vi kan så se, nu har vi fået et grønt kryds, der markerer, at den er inde i Grasshopper. Vi kan se, at når vi ikke markerer den, så er den rød. Alle de markerede, de bliver grønne automatisk, og vi kan også se, at vores symbol bliver også grønt, når vi markerer det. Herude. Der har vi en menu, hvor vi har forskellige måder at se data på, eller ændre på data. Hvis vi prøver at tage et panel her. Panel, der kan vi både skrive ting i, og vi kan se, i hver ende af vores point, der er der en snude, og den kan vi forbinde op til vores panel her. Og vi får så, det er et point, et reference point. At ligesom i Rhino, så er der også en kommandolinje i Grasshopper, man får frem ved et dobbeltklik, og man kan skrive den kommando. Hvis vi prøver at sige move, kommando. Den ligger også under transform og move, og vi kan hive den ned. Her er det så en kommando, der er inde i Grasshopper. Det vil sige, den arbejder med de ting eller objekter, der er inde i Grasshopper. Så hvis vi tager vores, den skal have et geometri input, og det kan være en hvilken form for geometri, og sætter vi op. Den er stadig orange, det vil sige, den kan stadig ikke finde ud af at aflevere geometri ud i den anden ende. Altså der kommer så ikke noget ud af den, den er tom. Og det er fordi, vi skal parkere en vektor, der viser hvor lang og hvad for en retning skal bevæge. Så hvis vi højreklikker og siger set på en vektor, så kan vi nu placere en vektor, hvor den skal hvad for en retning skal være i. Hvis vi siger, den skal være 5 lang, og vi kan holde shift med, så får vi rette vinkel, og vi siger den her retning. Så får vi nu et nyt punkt, der er her. Vi kan se, når vi markerer grøn. Og hvis vi prøver at sige, at vi vil gerne have en line, eller en linje mellem de to punkter. Det er line. Så får vi her, hvor vi skal, forskellige måder, vi kan tage en linje på. Vi skal bare have en line, create a line between two points. Og vi har A og B. Det er bare A. Og B. Og vi kan så se, her har vi koordinaterne på det point. Og hvis vi sætter den op til panelet, så har vi nu en line, der har en længde på 5 meter. Den line kunne vi eksempel også vise extrude. Og der er også forskellige måder, vi kan extrude på. Og vi extruder bare i forhold til en vektor. Og der mangler igen en vektor. Det vi kan prøve at sætte op nu, det jeg tænker, det er, at vi kan prøve at sætte en vektor op for de her begge to. Således, når jeg ændrer den her, så ændrer den her så også. Det gør vi ved at gå ind under vektor, og vi skal have en vektor ud fra x, y, z koordinater. Og vi sætter den her op. Den forbinder vi så. Går vi herind, har vi en slider. En slider, den giver bare et tal ud, hvis vi prøver at forbinde den her. 0,25. Og den skal vi lige have indstillet, således at den passer til det, vi skal. Vi skal bare have ikke nogen digits, og så skal vi bare have den på maksimum. Den skal bare være på 15. Sådan der. Nu har vi så en slider, der kan køre frem og tilbage. Man kan sige, at den skal repræsentere vores x-retning. Så er den her nu 6 frem, og vi kan nu justere den. For den anden, vores extrude, den vil vi gerne extrude i en anden retning. Det vil sige, at det kunne for eksempel være y-retning, så vi tager den her. Vi kan kopiere det, som man kan i Rhinoceros. Og Ctrl-C og Ctrl-V. Men den her skal vi så have til at være fra en anden retning. Det skal så være fra y. Og vi kan holde Ctrl ned og lave en wire igen. For, disconnect data, og vi sætter den her op på, så har vi nogle flade, der er parametrisk sat op, så den altid vil være en kvadrat. Her kunne vi eksempelvis også sige, jamen vi vil gerne sige, at den ene vej, der skal den være lidt større end den anden, så vi multiplier den her værdi med 1,2, husk at bruge punktum, og vi sætter det her ind, så den vil hele tiden være lidt længere end den der bredere. Okay. Så en surface, den kan vi så analysere på forskellige måder. Hvis vi går under
surface, og vi kan få helt forskellige data ud af den. Hvis vi prøver og tager den her divide surface, så tager vi ind i vores surface, og vi får nu en række punkter på vores surface i forhold til u og v, og det er så 6 punkter. Vi får så punkterne ud her. Det er så ting, der kunne være sket, det er, hvis vi prøver at rykke de punkter i en anden ret. Nu rykker vi dem så sammen med den vektor, det vil sige, vi bare rykker den tak mere, men vi vil gerne prøve at dem opad. Så vi kunne prøve at sætte en vektor, og vi vælger en sæt vektor og sætter ind. Så rykker det nu sæt vektoren. Det er en vektor i sætretningsretning, der bare er 1, og den kan så ganges med et tal. Vi kunne for eksempel gange med vores tal fra før, så får vi en kvadrat. Så kommer den derop. Og vi kan styre nu det hele, således at det kører sådan sammen. Det er de her wires. Den er blevet forskellig i forhold til normale wire. Vi vil komme lidt mere ind på i den næste tutorial, så jeg vil lige kort fortælle jer, hvorfor det er sådan. Det er fordi, at det der kommer ud her, det ligger i forskellige grene, hedder det. Den har en ny gren for hver række punkter. Det vil sige, der er 11 punkter i en gren, og så er der 11 punkter i den næste gren. Sådan set punkter, den tager flere gange. Og det er også det, vi får ud her. Her ud fra det her, får vi også punkter flere gange. Hvis vi så gerne vil have det fælde det træ, det vil sige, at lagt alle de punkter ind i den samme gren, så skal vi flatten. Og det gør vi ved at højreklik på indgang og siger flatten. Så er de på flatten, og de ligger nu alle sammen i den samme gren hernede af. Det bliver meget relevant, når man skal begynde at arbejde med store datastorme og begynde at kunne styre det rigtigt. Men det vil jeg vise jer mere om i den næste film. Her skal vi ind og arbejde med. Det jeg tænker, det kunne være meget skægt at sige, den her, men den skal afhænge af, hvordan og hvordan siger, punktet skal være i forhold til et andet punkt. Så hvis vi prøver at gå ind og sige, at vi skal have et nyt punkt, og vi skal sætte det herinde i Rhino, og sætte point. Og der kunne vi for eksempel arbejde med distance. Det er mellem to punkter. Så hvis vi nu siger, at det punkt, vi har herfra, de punkter derfra, og så det afstand hen til det punkt der, det skal repræsenteres i deres højde. Og her kan vi så se, hvad det er, der sker. Det er, at punkt det, man arbejder kun med den første gren. Det vil sige, den arbejder kun med de punkter her. Resten af punkterne, der får den ikke noget input. Der får den bare den normale input. Så det vi skal have gjort, det er, at vi bliver nødt til at flatten den data, der kommer ind. Inden vi kan flytte den. Sådan der. Så er alle punkterne samlet i den samme gren. Og vi kan nu flytte vores point rundt. Og vi får en forskellig flade, alt efter hvordan det ser ud. Hvis vi skal prøve at lave det om til en nerve surface, så kan vi gå ind under surface, og vi har surface from points. Vi vil gerne have de her points her. Vi kan se, at den er stadig orange. Det betyder, at den stadig mangler data ind, før den kan tegne sig. Og det skriver den selv herop. At u, den ikke fik vist den mængde data, den skulle have. Og det er fordi, den skal vide, der er, hvor mange points der er i hver sin retning. Og vi ved, at der er 11 points for hver gren. Og det vil sige, at hvis vi sætter den her til 11, så skulle det gerne passe. Så blev den grov. Jeg kan lige prøve at demonstrere, hvad der sker, hvis vi vælger noget andet. Hvis vi siger 8. Eksempelvis så bliver den rød, og vi har nogle warning med, at det er u, det ikke passer. I forhold til de punkter, der kommer ind. Sådan der. Og så har vi så hele sat op parametrisk, og vi kan nu flytte rundt på de ting, som vi har lyst til. Og ændre på størrelse. Det er sådan set det, jeg vil vise i den her film. Næste film vil jeg arbejde mere med, hvordan vi får sat de her lister op, og hvordan vi begynder at manipulere med data. Og, der, og også, hvordan vi kan mere få det ind i nogle konkrete projekter. Det er jo det der meget lille simpel opgave på, hvordan og hvorledes man kunne bygge en model op. Ellers så vil jeg gerne lige vise jer. Vi tager Grasshoppers hjemmeside, og der er en rigtig god manual, som kan hentes her, indeholder de samme ting, som jeg har været inde på, og beskriver ret grundlæggende de forskellige komponenter, hvad de gør, hvordan det er, man giver rundt i Grasshopper. Ellers så er det tak for denne gang, og så håber jeg, at vi ses ved igen.